Sønnen Frans har ventet og gået og glædet sig i et halvt år til, at cyklen skulle blive færdig. Det har været en lang vinter. Sneen begynder at smelte og risler i åen. Det er ved at være forår. Så går du ned til Lone. Hvad gør I? Vil du ikke slå? Hvad gør I? Kom. Nu skal der holdes fastelavnsfest. Så skal der slås katten af tønden, så de kan få fat på det slik, den er fyldt med. Udenpå er der klistret en sort kat. En sort kat betyder ulykke. Derfor skal den jages bort. Det er en gammel skik i Danmark at slå katten af tønden. Børnene er klædt ud i forskelligt tøj og med masker for ansigtet. Efter tøndeslagningen får de pølser. Pølser er en dansk tradition. Børnene er meget spændte hvert år. Foråret kommer i Hadsund. Vinden kommer ude fra havet. Der er flest landmænd og fiskere i denne by. Deres sprog er specielt. Det lyder som om de er gale på hinanden, når de taler sammen, men det er de ikke. Det er glade og rare mennesker. Jylland, hvor byen ligger, ender i en spids. De to sønner, Frans og Michael, er 10 år og 7 år. Frans har langt hår, og mange tror, han er en pige. Michael er meget glad for Frans. De følges altid ad. Fastelavnsfesten er overstået nu, men Michael og Frans er stadig spændte, for de går og venter på, at cyklen skal blive færdig. 雪がまだ残る木立と曲がりくねった道、高い屋根と白壁の佇まい、デンマークの典型的な情景です。
フランスのうちは5人家族。 Børnenes far ryger meget. いつも揃って話に花を咲かせます。 Ja, det er godt med dig. Han har næsten altid en cigar i とて munden. も優しくて働き者のお母さん。葉巻をいつも手放さないお父さんはちょっとおっちょこちょいで陽気者。男勝りの13歳の De har en pige på 13 år, som minder om en dreng. 楽しみにしている Hun hedder Susanne. 自転車。35人も乗れる自転車がもうすぐ出来上がるんです。 Nej, du kan håbe. I København, der strækkede eleverne. Ja, næste år skal jeg have skole. Jeg skal have sådan en traktorpleje. Ved aftensmaden er hele familien samlet og sidder og snakker. 1年ほど前、雑誌で見た Frans har set et billede af cyklen for cirka et år siden i et blad, og spurgte da sin far, om han ville lave sådan en. 進行中。その完成をみん Det er cirka et halvt år siden, deres far begyndte på den. Nu har han næsten fortrudt, at han har lovet det, da det er et større arbejde, end han troede. Hestens traktorpleje. Det giver også flere problemer, end han regnede med. 35人乗り Han arbejder som lastbilchauffør til daglig. 半年ほど前。フランスに頼み Han har en bekendt, der hedder Tage, som er maskinarbejder, og en automekaniker, der hedder Jørgen, til at hjælpe sig med cyklen. お父さんの仕事は運転手さん。専門外のことでとても作れそうにありません。そこで相談を持ちかけたのが親友のクロスヘーブさん。機械工をしているので決して無理な相談ではなかったわけです。そしてもう一人手を貸してくれたのが自動車整備工のベーリングさん。こうして3人の仲間が集まって子供たちの夢を作ってくれているのです。 もうすぐ出来上がる自転車に Det skulle være Frans' hemmelighed, men da cyklen er ved at være færdig, kommer han til at sige det til Erling, da han ikke kan holde sig i ro. と言わせようと思ってましたが、もう我慢できなくて、ついに親友のイヤリンに喋ってしまいました。彼もこの話にはびっくり。授業なんかそっちのけで話に熱中。 For det var ikke bare Egypterne, han var bange for nu. Hvem var han mindst lige så bange for? 先生に叱られるぐら Han い。 kan heller ikke rigtig koncentrere sig i skolen, så han får skæld ud af læreren. Det bliver det fuldstændig der, som mere lidt kunne være det til overføring. 昼休み、フランスは Han leger med sin kammerat Henrik i middagspausen 自転車ができ og kommer til at snakke over sig る igen. ことができません。ヘンリックはガキ大将なので、みんなを集めるのに一番力があるからです。 Henrik plejer at være klassens overhoved. この話には Derfor skal Frans snakke med ham, フランスの da han skal bruge mange drenge til at træde cyklen, når den er færdig. 揃っても足りませんね。 De er kun 22 i hans klasse. 普段あんま Det er り ikke nok. 話もしない板谷にも声をかけました。フランスが人集めをする一方、 De laver cyklen på maskinarbejderens værksted. 自転車作りには熱がこもります。作業は仕事の De har lavet den med almindelige hjul først, men de kunne ikke holde, 続けてきました。 så de har brugt bildæk i stedet for. ここまで来るのには随分苦心がありました。 Det gav også små problemer, 自転車のものを men nu er den ved at være færdig. 重さに耐えきれず、自動車のタイヤに変えたり、チェーンとペダルの噛み合わせがうまくいかなかったり。でも苦労した結果、日の目を見るのももう De tager sig en øl på forskud. 前祝いにビールで乾杯。はあ、味もひとしおでしょうね。 Den
man har drejet. Alt for stramt. Alt for stramt. Nej. Jo. Nej, dem der er for stramt. Det. Frans har hørt, at cyklen er ved at være færdig, så da han kommer hjem fra skole, tager han hesten og rider rundt i landsbyen for at samle folk. Cyklen skal prøvekøres på lørdag. Frans vil gerne have en veninde med. Han bliver skuffet, hvis hun ikke vil, men det vil hun gerne. Hun har også gået og ventet på, at han skulle spørge. Frans troede, det ville blive svært at finde 35, som ville være med, men det gik nemt. Når de hørte, hvor mange der skulle med, ville de gerne. Frans har også spurgt Peter, men han tror ikke rigtigt. Men Frans blev ved med at spørge ham og sige, at det skete der ikke noget ved, at han tog med. Og til sidst sagde han ja. Vi skulle have en lærer i morgen. Et par dage efter var cyklen næsten færdig. Der manglede kun nogle små justeringer. Frans og Michael er meget spændte på at få den helt færdig. De går ude på værkstedet og ser på de 35 sadler og styr. De prøver den også. Der er 68 pedaler, fordi den første mand kun skal styre. Han skal ikke træde. De har brugt 78 cykler til at lave cyklen med. 50 meter kæde, 130 rør og 70 tandhjul. Cyklen er 20 meter lang, og nu er den ved at være færdig. 50メートルのチェーン、歯車70個、パイプを130本も使いました。20メートル近い長い自転車が完成です。みんなとっても満足そう。こんなに長い自転車は世界一じゃないかしらね。Nu skal de tre familier feste lidt sammen. De er meget sammen og har mange fælles ting. Mekanikeren har ingen børn, så de passer Frans og Michael meget som deres egne børn. De skåler med hinanden i snaps mange gange. Det er en stærk drik.
転車を作ってくれたのもその気持ちの表れでしょう。Jamen ved du hvad, Jørgen? Hvad er der ikke? Det var aldrig andet tændt over, det skulle du sådan noget, jo. Nej. Ikke? Nej, det var altså for at lære at vinde. Så røver vi. Jeg tror, det er ikke altid, han er lige god til at ryge på cigaren. Nej, men jeg kan lære ikke. Vi kan bare have til det samme som det. Den er også til nabo der, at vi kan regne med havde. 食事の合間には何回も De får koldt bord med fisk og rejer. 一人飲んじゃってるんだけど大丈夫かしらね。アクアビットというこのお酒はジャガイモから作ったものでなかなか強いんですよ。パーティーに出されるお料理はエビや魚を自分で乗せて食べるオープンサンド。それを順番にどうぞって回すんです。この日はいつものパーティーよりずっと楽し I い。 morgen skal cyklen prøvekøres. いよいよ試運転。35人乗り自転車 De går ud i værkstedet. されてきました。 Der er 30 børn samlet. 夢見ていたその自転車にやっと乗ることができるんです。フランスとミッケル、そして30人の友達が集まりましたよ。ベーリングさんとお父さんは後ろの座席に、一番先頭はクロスヘイブさん。35人が揃って、さあこれから街に向かって試運転です。見て。みんな緊張の面持ち。 Frances far og mekanikeren sidder bagerst. 思いが胸をかすめるんでしょう。 Maskinarbejderen og de 2 drenge sidder forrest. ハンドルを握るクロスヘイブさんの号令で Så starter de alle ned mod byen. Men der er ligesom lidt problemer. De kan ikke rigtig komme i gang. ところが走り出しては見たもののどうも調子が出ません。どこか欠陥があるんでしょうか。 Ja, jeg vil kigge, at man har en livrem af kulderen. Det har han sgu. Der tager jo min måde. Martin, du skal op nu. 一つ一つペダルやチェーン Maskinarbejderen kigger hele cyklen igennem, men kan ikke finde nogen fejl. 一番難しかったところ。もしかするとそこが悪かったのかもしれません。クロスヘブさん Han skal have alle 30 børn til at cykle jævnt sammen. 子供たちが楽しみにしていた夢が壊れてしまいますからね。でもどこを調べてもおかしなところは見つかりません。よくよく考えてみた結果、原因は子供たちにありました。みんなの心が一つにならなかったからです。右と左の力のバランスが取れなかったんです。そこでみんなで反省会。自転車をうまく走らせるのには全員の心が揃わなければダメです。そんな一番大切なことを忘れてしまったわけ。さあ
心を一つに再び走ります。 Nu går det fint, da børnene har fundet rytmen sammen. Frans troede, det ville blive svært at få det til at køre med så mange. De cykler ind til midtbyen. 村の人たちもこの日を楽しみにしていました。街道に出てきて子供たちを励ましてくれます。普段はスピードを出して自転車を追い抜く自動車もこの日は圧倒されたのか、後からゆっくりついてきます。ハドスン市のメインストリートへ入ってきました。これから街中をデモンストレーションです。デンマークはとても Der kommer mange børn og kigger på. スポーツにも実用にもほとんどの人々 De er nysgerrige. でもこんな自転車を見るのは初めて。街を行く人もびっくりして足を止め見とれてますよ。きっと乗ってみたいなと思ってるんでしょうね。 Normalt overhaler bilerne en cykel, men det gør de ikke i dag, for de bliver også nysgerrige, da de ser denne mærkelige cykel. Danskerne cykler meget. Børnene er meget stolte over at få lov til at cykle på denne cykel, og at folk kigger efter dem på denne mærkelige cykel. 35人乗りの自転車はみんなの夢。夢の自転車はいつまでも子供たちのアイドルとして走り続けていくことでしょう。